En helt særlig gåtur gennem Svendborg ligger foran os. Jeg vil vise dig folk, historier og ting langs vejen, som du aldrig har set før. Og vi vil ikke blot gå gennem Svendborg, vi vil også tage en tur gennem dine tanker. Ja, jeg har måske ikke været helt klar for dig, men dit hoved er vores scene på den her tur. Dine minder er vores scenografi, og din fantasi vores iscenesættelse. Wow, sikke en udsigt, hva'? Stil dig her sammen med mig, lige under broen, og se så over på den anden side af sundet. Magisk. Det er som om, man står under mange portaler på samme tid. Jeg vil hjælpe dig med at se, hvad jeg ser. Jeg vil gøre det usynlige synligt i ord. Vi kalder den her form for teater det usynlige teater. Fordi det kun kan ses i det indre rum og kun bliver synligt gennem dig. Jeg viser dig et skjult Svendborg. Og du giver mine ord en scene.